Hej så. Velkommen her til Fyn Mose på den take. I dag er vi taget ud for at se lidt nærmere på det lette fiskeri med de små blink. I dag har jeg inviteret to andre lystfiskere, nemlig Morten og Rasmus fra Præsten og Fidusen. De er om nogen eksperter i, hvordan det her lette fiskeri det skal foregå. En lille ekstra ting i dag, det er nemlig også, at vi i samarbejde med Præsten og Fidusen har fået lavet den her. Og den skal vi også se lidt nærmere på i dag. Jeg kan allerede nu høre, at nogle af lystfiskerne hernede bagved, de har fuld skrald på bremsen, og der er allerede fisk, der er ved at blive fanget. Så lad os komme ned og hilse på Morten og Rasmus, og så lad os se, om ikke også vi kan fange et par stykker i dag. Morgen. Morgen. Tak fordi I havde tid til lige at komme med herud til Fyn Mose i dag. Lad os se det. I er friske på at fange lidt fisk? Ja. Det kan du tro. Vi har jo fået den her nyhed hjem, som vi har fået lavet i samarbejde. Ja. Og jeg synes jo, I skal selvfølgelig have en her med. Jo, tak. Er I friske på, lad os få det pakket op, og lad os få det prøvet? Yes. Altid. Jamen, knæk og bræk, og så lad os se, om ikke de kan fange lidt fisk. Det gør jeg. Så ser vi lidt nærmere på farverne og så videre, lidt teknikker bagefter. Se lidt nærmere på den her. Det er altså en perfekt gaveidé til lystfiskeren, der har alt. Her er der simpelthen lige hele pakket ind. Og lad os se. Der gemmer sig. Og en guldhøjden her. Og sidste. Det var altså vores nye farver. Perfekt til potentatfiskeriet. Skrive UV farver. Kontrast bagside. MJ'en. Med forskellige UV-farver. Sådan der. Lidt nyt til alle Fluer.dk's egne farver. Nå, Rasmus. Vi fik fanget lidt fisk nede ved søen. Det gjorde vi. Vi er trukket ind i tørvejret nu. Nu kom der lige en lille by her. Ja. Rasmus Fidusen, hvad er det, den kan specielt, som så mange andre måske ikke kan? Jamen altså Fidusen, som de fleste nok ved, det er jo, det er et letvægtsblink. 2,8 gram på en bred bæreflade gør jo, at den kan fiskes ultra langsomt. Den vugger ved meget langsom indspænding. Og det kan de fleste ædere altså bare ikke stå for. Så det er den der vuggende gang, man skal få gang i blinket? Ja. Det er ikke, når det er sådan, den begynder nærmest at rotere næsten. Nej, altså i hvert fald er min overbevisning, at hvis du kan fiske den så langsomt som overhovedet muligt, samtidig med, at den vugger, det har gjort, at der er kommet rigtig mange fisk på land. Jeg har ikke fanget dem ved at blinke af roteret. Nej, den skal have den der vuggende gang. Ja. Så en god idé til nybegyndere, det er lige at finde et sted, hvor de lige kan måske se lidt ned, og så lige finde det punkt der, hvor den bare går. Og også faktisk finde ud af, hvor langsomt det egentlig skal gå. Ja, lige nøjagtigt. Eller tag et par kast. Hvis den kommer ind roterende, jamen så tag et kast med at rulle endnu langsommere. Indtil du får den rigtige gang i vandet, så det kunne gøre det godt. For eksempel bare fisken på UL-stang. Men der er også andre måder, du fisker den på nogle gange. Ja, altså jeg fisker den meget tit også efter et glasflod.
Og det er tit 6 gram, for da jeg fisker med en 6,6 fod i meget høj eller lav kastevægt. Det kan også fiskes efter en bombarder, flydende bombarder, intermediate bombarder. Alt afhænger af, hvor langt man skal ud i søen, hvor hurtigt man skal ned. Så, altså, og det kan også selvfølgelig på traditionel vis med bare efter en almindelig hægt og forfang. Ja, fordi hvis du fisker med den bare på UL-stang alene, så går den jo egentlig relativt højt. Ja, det gør den. På grund af også sin store flade. Ja. Så når du sætter glasflåde for, så er det simpelthen for at komme hurtigere ned i lagene. Det er den og fisk. Ja, og når jeg ved, at søerne de er dybere end hvad lige et fiskeri med et traditionelt fiskeri med en fidus gør, jamen så ryger glasflåde på. Eller hvis det er store søer, jamen så bombarder, så kan jeg komme meget længere ud med den og præsentere blinket for nogle andre fisk i forhold til dem, jeg kan ramme med måske 20-25 meter fra land med almindelig fiskeri. Ja, lige præcis. Hvad med setupet til den? Nu nævner du selv lige linen. Hvad bruger du egentlig der? Jamen altså på min stang her, som er 6,6 fod i en Reaper 2, kastvægten hedder jo 1-7 gram. Det er jo en, kan man sige, en meget let udgave. Der kører jeg med et størrelse 1000 vandfort, med en 0,08 flet. Farven er ligegyldig, og mærket er ligegyldigt. Det har jeg det ikke så tungt med. Det skal bare fungere. Og så har jeg et stykke forfang, altså et stykke fluorocarbon bundet på med en uni-til-uni-knude. Ja, man kan også sætte en lille hæk på, men det kan selvfølgelig også skabe lidt mere vægt. Lige nøjagtigt. Og fiskene har jeg oplevet tit gå op og slår til hægten, i stedet for at slå til blinket, fordi de bliver mere opmærksomme på det, der kommer først forbi dem. Lige præcis. Og der kører du med cirka en lille 70 cm. Ja, lige nøjagtigt, så der er lidt at klippe af, hvis der opstår noget. Jamen, det var lidt fif til, hvordan du fisker det. Lad os se, om ikke vi kan nå at fange et par stykker endnu. Og så ellers tak, fordi du gad at være med i dag. Jamen, ingen problem. Jamen, lad os komme ud og se på det. Ingen problem. Knæk og brænd. Lige måde.